Vi skal høre lidt om klikkeren. I den her værktøjskasse, har vi jo nogle forskellige ting, og klikkeren er den ene af dem. Der er fordele og ulemper ved alt. Altså, og det vil jeg også godt fortælle om klikkeren, altså den her traditionelle klikker, vi har i hånden, og den klik, som vi bruger. Vi bruger jo bare munden, hvor vi siger, så er det det, og den anden klikker, der bruger man hånden. Det, man gerne vil opnå med det her klik, det er, at når hunden har gjort det rigtige, altså lavet den rigtige adfærd, det kan være, at de har duttet sig på hånden, et eller andet, så klikker man, og så eventuelt får de også en godbid. Nogle de bruger ikke en godbid, andre bruger bare klikket. Det er det, man gerne vil opnå. Og det er fint. Det vil jeg også gerne opnå med vores hunde, som egentlig bare er her lige nu og er rolige. Den eneste fordel, jeg ser ved den klikker, det er, at man egentlig siger, jamen, vi belønner den ønskede adfærd ved at give dem en lyd, og så dur det. Jeg ser langt flere ulemper ved det, altså ved at bruge den traditionelle. Et, så er den enslydende. Det er der mange, der så vil sige, det er jo godt, den er enslydende, fordi så kan hunden genkende det, det er det samme. Ja, men jeg kan sagtens finde ud af, at I er mor og far, to børn, og I bruger fire forskellige klikker med munden. Så det er altså en ulempe, at den giver det samme. Et, du skal altid have den med dig. Hvis du er på camping, og så glemmer du din klikker, så kan du pludselig ikke træne din hund, eller den kan ikke gå ordentligt, eller hvad ved jeg. Det er også en ulempe. Det er også en ulempe, at du har den i hånden, og nogen har den så hængende her. Men du har altså taget en hånd ud af brug. Du har kun to hænder. Så nu har du den her klikker i den ene hånd, og så har du måske snoren i den anden hånd, og så vil du også gerne give en godbid, eller lave nogle håndtegn. Det får du bare svært ved. Så vi beholder altså begge hænder ved at lave et klik med munden. Ideen er det samme. Vi er bare gået videre end det her med den her klikkertræning. Fordi det, jeg godt vil vise jer, det er, at vi gør det samme. Eksempelvis så siger vi, at nu er Ibi der, hun kommer herhen. Ibi, kom skat. Kan du se her? Så siger jeg lige, at hun skal sætte sig ned. Det gjorde jeg ved bare at lave en håndbevægelse. Så tager jeg hånden ud. Hun trykkede, jeg gav hende et klik. Altså i det, hun ramte min hånd, i det, hun ramte hånden, så klikker jeg hende. Og så siger jeg, der var en til der. Altså, det du skal, det er i det her tilfælde tryk på min hånd. Og så giver der et klik. Og I kan godt se, der er stadigvæk mere ro på. Der er stadigvæk helt ro på. Der er ikke noget, fedt, nu fik jeg den, og så skal jeg op i gear. Nej, ro på. Og hvis jeg nu har haft snor på hunden, så kunne jeg egentlig bare træde på snoren, så har jeg stadigvæk mine hænder til at arbejde med, både med at give den her nede. Sådan, og et klik. Jeg hørte et lille bitte klik. Det er den ene ting. Det er, at vi bruger den jo selvfølgelig også sådan. Det gør man også med en klikker. Men på et givet tidspunkt, så kører vi videre, fordi alting er en proces. Og det er al læring igennem hele livet er en proces, for vi bliver født, så vi skal i graven. Sådan er det. Sådan er det også med hundene. Alt er en proces. De er i forskellige. Vi har forskellige aldre her, skal jeg lige hilse dig at sige. Helt ned fra 1 år og op til 8. Så der er forskellige aldre her. Det vi gør også, det er, at vi går videre med det her klik, så det også kommer til at betyde pay attention, kig på mig. Der bruger vi så bare flere klik ad gangen, ligesom. I stedet for bare at sige, hey Windy, kom lige herhen, når jeg kalder på dig, bla bla, så kan jeg bare klikke flere gange. Ved egentlig at gøre sådan her, skal I se. Ja, er hun så der, men jeg kan gøre det med hende der derovre, så i stedet for, så siger jeg, så skete der noget her. Så kom der lige pludselig, det var bare et indkald, kunne I se det, honey? Ibi? Windy? Smiller. Så her, der var det et indkald. Der var det sådan et, hey, kig på mig, der sker rent faktisk noget her, henne, drenge og piger. Og så siger Ibi, ja, nu sker der ikke mere, det kan jeg godt se. Så hun er gammel i går og siger, ja, det kender jeg godt. Men jeg vil faktisk gerne lige belønne dem ved at sige, prøv at kigge ned på hundene, så skal I prøve at se her, og sige, søger. Så begynder de at lede, og de har ikke rigtig noget at lede efter. Og så smider jeg nogle godbidder bagefter. Og så siger de, nå ja, okay, der var den. Så det var faktisk en belønning nu, med at give et klik med hånden, som I så. Super nemt, jeg har munden med mig. Det har jeg jo altid, den glemmer jeg ikke. Jeg har belønnet den ved det her, med ro på, ved at den dutter. Og timingen, den er super nem, fordi det er, at du skal bare gøre det, i det den rammer din hånd. Og ofte så giver jeg også et klik, når det er, at jeg siger til hunden, at nu har den trykket. Så jeg får den et klik, fint, vend lige lidt, skat. Så tager jeg lige en godbid op, kigger lidt på den, så, værsgo, så får du også den, og så klikker jeg også. Ja, og du
siger disse godbidder, det gider jeg sgu ikke. Åh, det gider jeg godt alligevel. Gider du det? Nej, det gider jeg ikke. Nej, det er sådan. Men der, hvor vi hen, det er, at med den anden der, hvor jeg lige kaldte på Ibi, jeg sagde jo ikke hendes navn. Jeg klikkede bare de her mange gange efter hinanden. Og det blev så lige pludselig et indkald. For I kan se, hvis vi gør det igen, og jeg går lidt baglæns nu her, så er den væk fra hundene. De går jo søger nu. Så får vi se, om det virker. Altså på det her. Ja, det var godt skat. Sådan det her. Så får hun. Hun er den yngste og siger, hey, det er fint. Det der, det vil jeg gerne. De andre finder ud af, at der er ikke rigtig flere. Ibi. Så kan jeg kalde hendes navn, og så lige to klik. Hun kommer hen, og så får hun en godbid for det. Honey. Ja, det var godt skat. Sådan det er. Og Smilla. Sådan. Godt skat. Og det er hende, der får. Sådan der. Det kan betale sig. Søger. Så jeg belønner dem for at komme hen med det her pay attention. Og så alle med klikkertræning, alle de her, der bruger klikkeren, den her håndklikker, de vil sige, hey Henrik, du er helt gal på den. Ja, ja. Det er jeg. I jeres verden. Jeg er bare gået videre. Som vi er med alt muligt andet hundetræning i det, vi går og laver, der går vi bare videre end det traditionelle, som man altid har gjort. Vi vil gerne videre, fordi vi vil gerne bare lave en helt almindelig familiehund. Vi skal ikke have en hund, der er sådan her. Vi vil gerne have en leg, hvor de ikke løber efter hinanden, hvor de bunker hinanden, hvor de egentlig bare tuller og laver det her. Så det her, det er en god leg. Men klikkeren i min verden er altså helt fantastisk, bare ikke den her håndklikker. Lad være at bruge penge på den 10'er, det koster 20, 30, 40, alt efter hvor du kører den henne. Glem det. Brug din mund, du har den altid med dig. Dine børn har deres klik. Dig og din mand eller kone har jeres klik. Hunden lærer forskellen på, at den der klikker, så er det rent faktisk også den, den kommer hen til. Fordi at, hey, jeg kan godt høre forskel på mors og fars. Og det er det. Hvis ikke du lærer den det, hvordan skulle den så andet end komme på det her plastikklik? Det gør den ikke. Fordi det har han ikke lært. Det svarer lidt til, at din hund er ensporet. Altså, den kan kun det her. Hvis nu kan de her fire forskellige ting, så svarer det også til, det svarer lidt til, at sjællændere kun kan tale med sjællændere, og de pludselig ikke kan tale med jyder, for de ikke lært at tale jysk, eller lært, hvad er det, han siger. Når de siger moin, moin og alt muligt andet nede fra Sønderjylland, hvilket godt kan være svært nok i sig selv, eller hvis de kommer op på Typeron, så kan det også være svært. Men det er jo fordi, vi ikke har lært at navigere i det. De taler jo dansk, ligesom os andre. De taler bare med en accent. Og det er også det, vi gør med det her. Det er, at hver mand har sit eget lille klik. Åh, det var godt skat. Værsgo. Kan I se? Jeg klikker hende bare for, at hun fik den. Og det er simpelthen bare for at holde det ved lige, det her klik. Så jeg kan se en fordel i at bare have den ved munden. Jeg kan se en ulempe ved den her håndklikker. Og jeg ved godt, det får jeg mange høvl for, men det er jeg sådan set ligeglad med, fordi vi kan jo se, det virker, og så kan I jo bare kopiere det. Og det kan vi jo så også se, at I er mange, mange, mange tusind mennesker, der gør inde i vores VIP-akademi, som er herinde. Så det er jeg rigtig glad for. Men det er altså et af værktøjerne til, hvordan bruger vi det? Og jeg vil godt lige repetere, at vi bruger det som, når vi kigger på Windy her, så kan I se, at jeg har min godbid her. Sådan der. Jeg tager den over i den her hånd, er klar. Hun trykker, jeg klikker, jeg venter. Fordi tålmodighed, det skal vi også lige have. Jeg klikker igen. Sådan, og det er det rigtige, det hun gør. Det er det rigtige, at hun trykker. Det er det rigtige, at hun venter. Så vi får tålmodighed ind i hunden. Sådan er det. Så det er det. Det er den måde, vi gør det på. Og så laver jeg den der, hvor vi egentlig går væk fra hunden og siger... Altså mange klik. Kan I se det? Så kom der en der. En der. Honey. Og Smilla. Sådan der. Søger. Altså, jeg viste det bare med hånden, og så kaster jeg godbiderne bagefter, ikke? Så de får den her. Så det er det, vi gør. Så derfor bruger vi vores mund som klik. Og det skal man lære at arbejde med. Men det taler jeg jo selvfølgelig videre om i de andre videoer, så I kan se, hvordan det ledes. Så god fornøjelse til jer andre. I kan jo gøre det samme. Det er bare en udvidelse. Ligesom vores hundetræning også er, er det bare en udvidelse af hundetræning. Det er hele tiden en proces, hele tiden komme videre, hele tiden er der noget, vi kan gøre bedre og anderledes på en ny måde, sådan så det er, at ting de får en federe virkning, i stedet for at vi bare gør det, som vi gjorde for 20 og 25 år siden. Så det er det, det handler om. Udvikling, udvikling, udvikling. Så god dag. Nu vil jeg hygge lidt med mine hunde og gå en tur med dem. Så får vi jo se, om de gider gå med mig jo. Så god dag. Ja, det var godt, Rufus.